Hej med dig. Mit navn er Helene Honoré. Jeg arbejder i Aarhus Kommune som specialkonsulent, og jeg vil gerne i dag fortælle dig om VODAS 2.0. Så tak fordi du klikkede på videoen. Og hvorfor vil jeg gerne det? Det vil jeg gerne, fordi i rehabilitering så er vi så gode til at snakke om ord og teorier og modeller. Men her kommer faktisk et redskab, vi kan bruge til at handle. Så det er sådan et praksisredskab, som vi rigtig godt kan bruge, og det glæder mig til at præsentere dig for. Så lige i dag, i den her video, der vil jeg gerne fortælle om, hvad VODAS 2.0 er. Jeg vil gerne fortælle, hvad du måler med VODAS 2.0, og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan du kan beregne et resultat, når du bruger det. Og så vil jeg gerne fortælle lidt om, hvad du kan bruge det til i din praksis. Og ærligt talt, så er der nogle ret store begrænsninger ved VODAS 2.0. Dem skal vi også bare snakke om. Så det vil jeg også fortælle lidt om i dag. Og jeg synes, vi skal springe lige ud i det og høre om, hvad er VODAS 2.0. Lige allerførst vil jeg sige, at VODAS 2.0 det står for WHO's Disability Assessment Schedule. Og det betyder altså WHO's redskab til at måle funktionsevnenedsættelse. Og det som VODAS 2.0 gør, det er, at det måler en helhedssituation omkring en borger, hele funktionsevnenedsættelsen, eller hele funktionsevnen rundt om borgeren. Og det fortæller jeg meget mere om, hvad det betyder. Og ud af redskabet, der får man en procentsats. Og det vil sige, at man får et eller andet procenttal for, hvor meget disability, eller hvor meget funktionsevnenedsættelse den her borger har. Det kan for eksempel være, at man får et tal, der hedder 22 til sidst, så ved man, at borgeren har en mild grad af funktionsevnenedsættelse. Og så kan man også få et højere tal, som indikerer for eksempel ved 45%, så kunne borgeren have en moderat funktionsevnenedsættelse. Eller ved 78%, så kunne borgeren have en alvorlig funktionsevnenedsættelse. Det gør jo, at man kan sammenligne, hvor galt det går for den her borger, eller hvor godt det går for den her borger med andre borgere. Lige pludselig så får man sådan ligesom temperaturen på helheden. Jeg synes jo, vi er så gode til at måle enkelte ting i sundhedssektoren. For eksempel er det nemt at tage en blodprøve, eller lige måle temperaturen på en patient. Men det der med helheden, hvordan man måler det, det gør man ved at kigge på borgerens funktionsevne. Og her får du altså temperaturen på helheden, kan man sige. Udover at kigge på helheden med et procenttal, det får vi jo ikke så meget ud af. Vi skal også kunne se, hvad vi skal gøre ved det. Så får man også sådan på nogle enkelte faktorer noget viden om borgerens livssituation og funktionsevnenedsættelse, når man bruger det her redskab. Og det kan for eksempel vise sig i sådan en illustration, som du ser ude i højre side, hvor alle punkterne for borgeren, der er blevet spurgt ind til, de er blevet sat op i sådan en lille graf, der hedder et spiderweb. På det næste slide, der viser jeg dig simpelthen redskabet. Men først vil jeg lige sige et par indledende ord. Lidt mere om VODAS 2.0. Det hedder altså som sagt WHO Disability Assessment Schedule 2.0. Det er derfor, jeg meget kort bare altid siger VODAS 2.0. Det er det, der hedder et generisk spørgeskema. Og generisk, det betyder altså, at det kan bruges til alle målgrupper. Det betyder for eksempel, at du kan bruge det over for mennesker, der befinder sig i forskellige kontekster. Altså, de kan bo derhjemme, eller de kan være på sygehuset. Det kan også være mennesker, der har forskellige diagnoser. Det kan være, at de er ældre borgere bare. Det kan være, at de er unge mennesker. Og det kan være, at de har psykiatri. Du ser dem i psykiatrien. Det kan også være, at du møder dem i hjemmeplejen. Det kan også være på andre måder, du møder de her mennesker. Og generisk betyder altså til alle. Og det er lidt løgn alligevel, fordi man kan faktisk ikke bruge det til børn. Så det er til voksne. Det er generisk til voksne. Så er det faktisk oversat til mere end 47 forskellige sprog. Og det betyder jo, at det er vældig udbredt og anerkendt i hele verden. Så det er altså ikke noget, Aarhus Kommune har fundet på. Og det er nok godt nok, at man bruger noget, der faktisk er større end os. Så er det et standardiseret redskab til at måle funktionsevnenedsættelse. Og det skal jeg nok forklare ordentligt, det der ord funktionsevnenedsættelse. Det er utroligt langt. Men det er altså standardiseret. Det betyder, at man måler det på samme måde hver gang. Så er det det, der hedder videnskabeligt psykometrisk testet og meget anerkendt. Det betyder, at der er en god validitet for mange målgrupper, og at der er mange reliable målinger med det her redskab, og at man kan bruge det til at måle noget, og så måle det igen senere på samme måde, og at man så får nogle troværdige tal, og det indikerer en reel forskel i de menneskers liv, når man måler. Og så skal vi simpelthen i gang. Nu prøver jeg at gennemføre en undersøgelse, som det kunne være sammen med en borger i Aarhus Kommune. Før jeg går i gang, så fortæller jeg borgeren,
at det her spørgeskema, det drejer sig om vanskeligheder, der skyldes sundhedstilstande, og at sundhedstilstanden, det inkluderer både sygdomme og andre helbredsproblemer. Det kan være af kortere og længere varighed, det kan være skader, mentale eller følelsesmæssige problemer, og problemer med alkohol eller stoffer. Og så beder man borgeren tænke tilbage på de seneste 30 dage og besvare disse spørgsmål, imens du tænker over, hvor mange vanskeligheder du har haft med at gøre de følgende aktiviteter. Og for hvert spørgsmål, så bedes du kun markere et svar. I de seneste 30 dage, hvor mange vanskeligheder har du haft ved at stå op i lange perioder, for eksempel 30 minutter, og borgeren svarer for eksempel at have haft svære vanskeligheder ved det. Hvor mange vanskeligheder har du haft med at passe dit husholdningsansvar? Og der kan borgeren måske svare moderate vanskeligheder. Hvor mange vanskeligheder har du haft med at lære nye opgaver? For eksempel at lære at komme til et nyt sted. Og her er altså ikke tale om, at borgeren nødvendigvis skal kunne klare at komme på et kursus eller lignende. Det er bare hverdagens små ting, som forandrer sig, som man skal kunne deltage i. Og det svarer borgeren måske at have milde vanskeligheder med. Hvor mange problemer har du haft med at deltage i aktiviteter i lokalsamfundet? For eksempel festligheder, religiøse eller andre aktiviteter, på samme måde som alle andre kan. Vores borgere svarer moderate vanskeligheder. Hvor meget har du været følelsesmæssigt påvirket af din sundhedstilstand? Borgeren her svarer moderate vanskeligheder. Og spørgeskemaet fortsætter, der er i alt 12 spørgsmål her. Hvor mange vanskeligheder har du haft med at koncentrere dig om at gøre noget i 10 minutter? Og borgeren svarer milde vanskeligheder her. At gå en længere distance, for eksempel 1 kilometer, og borgeren her svarer, det har jeg ekstrem vanskeligheder ved, det kan slet ikke lade sig gøre. Og vaske hele din krop, borgeren svarer milde vanskeligheder. At tage tøj på, her har borgeren ingen vanskeligheder. At have med mennesker at gøre, du ikke kender, det går fint, siger borgeren, jeg har ingen vanskeligheder. At passe et venskab, borgeren siger moderate vanskeligheder. Og passe sit dagligdags arbejde eller skole, og borgeren siger, jamen jeg er pensionist. Så man kan sige, så besvarer vi slet ikke spørgeskemaet her. Men hvis nu borgeren var i arbejde, så kunne det for eksempel være svære vanskeligheder, så markerer man det svar. Man må altså gerne slippe for at svare på spørgsmål 12. Bagefter så kommer der faktisk sådan nogle spørgsmål i tillæg til det, som vedrører hyppigheden af, hvor tit og hvor meget de her vanskeligheder de optræder. Og nu kommer jeg lige med en lille kæk anbefaling, at dem behøver man heller ikke at svare på, hvis man gerne vil beregne det her indeks, hvor man tager temperaturen på borgerens funktionsevnenedsættelse. Så lige første omgang kan man godt lade dem stå. Så nu har du faktisk været udsat for at blive ført igennem hele Buddhas 2.0. Så nu er du måske klar til at høre lidt mere detaljer om redskabet og strukturen og hvad det er for noget. Buddhas 2.0 er som sagt et undersøgelsesredskab. Det findes faktisk i den version, du lige har set, som har 12 spørgsmål, og så i yderligere nogle andre versioner. Det findes i en version, hvor man har 36 spørgsmål, og der kommer man omkring nogle flere emner i funktionsevne. Og man kommer omkring for eksempel seksualitet og andre ting, som ikke er nævnt i de her 12 spørgsmål. På baggrund af 36-item-versionen, så kan man beregne det, der hedder nogle domænescorer inden for forskellige områder. Dem fortæller jeg lidt mere om, hvad det er for nogle. Det er blandt andet kognition og mobilitet og sådan noget. Hvor man på baggrund af den med 12 spørgsmål eller udsagn, kun kan generere en overordnet indeksscore. Og det, der er godt ved 36-item-versionen, er som sagt, at den går i dybden. Den kan også kigge, i 36-item-versionen spørger man også ind til, hvor hurtigt klarer du opgaverne, og med hvilken kvalitet. Hvorimod ved 12-item-versionen, der spørger man bare ind til, i hvilken grad man har vanskeligheder.
Det, der er det meget positive ved 12-item-versionen, det er, at den er hurtigt gennemført, og den faktisk kommer rigtig godt omkring borgerens funktionsevne i sin helhed alligevel. Og så har man undersøgt, at hvis man undersøger med begge redskaber, så fanger 12-item-versionen, den fanger faktisk 81% af variationen i 36-item-versionen. Så den er faktisk næsten lige så grundig. Og så tager den cirka 5 minutter at besvare, hvorimod 36-item-versionen tager cirka 20 minutter at besvare. Så der er noget forskel i, hvor dybdegående man undersøger, og hvor lang tid det tager. Så der er altid give and take, hvilken version man vil vælge. Der findes nogle beskrivelser af Vodas 2.0 i nogle forskellige manualer. De findes på engelsk og dansk. Den danske version, den lå engang på Ergoterapeutforeningens hjemmeside, men du kan også få den nu ved at forespørge hos mig, om du må få den. Så skal jeg sende den til dig. Det jeg også vil fortælle, det er, at Vodas 2.0 kan ligesom administreres på flere forskellige måder. Og administration, det betyder bare, hvem der udfører den og hvordan. Det kan enten være sådan, at du som fagprofessionel interviewer en borger om sin funktionsevne. Det kan også være sådan, at du som fagprofessionel selv vurderer. Det kalder man en proxy-vurdering, fordi du vurderer borgerens funktionsevne, og du er ligesom en stedfortræder for borgeren. Proxy betyder stedfortræder. Så man kan have det sådan, at du interviewer borgeren. Man kan også have det sådan, at du vurderer for borgeren som en proxy. Man kan også have det sådan, at hvis du nu som fagperson gerne vil høre, hvad for eksempel pårørende synes om borgerens funktionsevne, så kan du spørge dem og bruge dem som proxy. Derudover så kan borgeren selvfølgelig selv sidde med skemaet og selv udfylde og rapportere. Så det er sådan ligesom nogle forskellige måder, den kan administreres på. Det, der er meget vigtigt, det er, hvis man skal måle, hvordan går det med borgerens funktionsevne 2 gange, for at se, om der er nogen forskelle efter en eller anden indsats, man har lavet. Så skal man gøre det på samme måde, som man gjorde første gang. Nu er jeg jo glad for, hvis du er blevet nysgerrig efter, hvad de der domæner, man kunne måle med Vodas 2.0, de gik ud på. Så vil jeg fortælle lidt mere om det. Vodas 2.0, det beskæftiger sig med 6 forskellige livsområder. Det er kognition, mobilitet, personlig pleje, socialt samspil, hverdagslivets aktiviteter og samfundsdeltagelse. Og det er uanset om man bruger 12-item-versionen eller 36-item-versionen. Jeg vil rigtig gerne, at man i en helhedspleje vurderer borgerens egen hele livssituation. Og jeg oplever, at Vodas 2.0 faktisk kommer ind på nogle områder, som man nogle gange kan have svært ved at beskæftige sig med hos en borger. Det er sådan, at vi alle sammen har brug for at vide, ikke bare hvad borgerens gangfunktion er, hvis der er faldrisiko. Vi har måske også brug for at vide, om borgeren rejser sig op og går, fordi der er en sikkerhedsrisiko på grund af noget med kognition, eller om det er mobiliteten, der er udfordrende. Det kan også være, at det handler om, at borgeren sidder alene derhjemme og mangler noget stimuli og nogle muligheder for at komme ud af sit hjem, som gør, at der faktisk er opstået en nedsat mobilitet og en øget faldrisiko. Så for at tale om et givet problemfelt for en borger eller en given ressource for en borger, så er det rart at have en eller anden sammenhæng at tale ud fra. Og Vodas 2.0 giver simpelthen den sammenhæng og den helhed, som man kan vurdere enkelte fænomener ud fra. Det næste, jeg gerne vil påpege, jeg oplever, at Vodas 2.0 er brugbart til, det er at undgå det, jeg kalder rehabiliteringens streetlight-effekt. Det der, eller lygtepælseffekt. Det der med streetlight-effekt, det vil jeg lige forklare. Det er sådan, at man taler om, i hvert fald i forskning, måske også i praksis, at man nogle gange kommer til at belyse de ting, der er let at se. Så hvis du har en borgers livssituation, og du taler med borgeren om et eller andet, så er det måske let at se det, der ligger først for i din faglige værktøjskasse. Så hvis du har været hjemme hos en borger, og hun virker lidt konfus, så kan det være hurtigt at gribe til og tænke, jamen der kan være mulighed for en urinvejsinfektion. Og det er fordi, vi har en kendt antagelse i praksis om, at det kan fremme konfusion. Men det kunne også godt være, at der var nogle andre årsager, som vi så ikke får belyst, fordi vi ikke får kigget på helheden. Og det vil sige, at vi får lys på det, som er let at se. At vi leder der, hvor der er faglige redskaber. Og hvis vi har nogle gode faglige redskaber til at belyse borgerens funktion, og nogle gange vedkommendes aktiviteter, vi kan også kigge lidt på omgivelser med hjælpemidler og sådan noget, og kigge på vedkommendes helbred, så er vi egentlig nået langt, synes vi. Men det vi har færre redskaber til at belyse fagligt, det er nogle gange de der personlige faktorer,
og så få dem i spil. Hvordan har borgeren det egentlig med at klare sin mestring i hverdagslivet? Hvilke strategier plejer borgeren at have gode ressourcer ud fra osv.? Og hvordan er borgerens deltagelse i lokalsamfundet? Hvordan er borgerens sociale muligheder? Kan borgeren egentlig bruge sine gode sociale kompetencer? Kommer de i spil, fordi borgeren kommer borgeren nok hjemmefra og sådan nogle ting? Det har vi færre faglige værktøjer, der belyser. Så det, jeg synes er godt ved Vodas 2.0, det er, når vi for eksempel skal konferere om en eller anden borgers livssituation, så kan vi have helheden med, og vi kan undgå det her med kun at lyse på det, som vi har vores faglige redskaber til, og så ikke i stedet kigge på et borgerperspektiv. Og så kunne man jo godt tro, at jeg ikke har noget kritisk at sige om Vodas 2.0, når nu det er WHO's anbefalede redskab til at vurdere funktionsevne i hverdagslivet. Men det har jeg. Og det er jo fordi, selv det bedste redskab kan der være mangler og udfordringer ved, og det er også stadig under udvikling. Så nu kommer jeg med nogle kritikpunkter, som er kendte fra Vodas 2.0. Det ene problem, vi har i en dansk praksis, det er, at der findes simpelthen 2 forskellige danske oversættelser, og vi har ikke rigtig nogen, der kan tage endelig stilling til, hvad for en vi skal bruge. Det betyder, at hvis man har vurderet nogle borgere med Vodas 2.0 i Danmark, så er der risiko for, at man har brugt den ene eller den anden version, og man har målt 2 lidt forskellige ting. Så er der også nogle gange lidt klodset abstrakt sprogbrug i formuleringen. Det ene spørgsmål vedrører, om borgeren kan varetage sine pligter i hjemmet, eller kan varetage sine huslige opgaver. Og det kan være lidt svært at forstå, hvad det drejer sig om. Så er der sådan noget som, at redskabet her, det måler altså funktionsevnenedsættelse. Det måler ikke funktionsevne. Man kan sige, at det nu også noget dårligt. Det kan det jo være, hvis man tænker, at man også gerne vil lyse på borgerens ressourcer. Men der, hvor jeg plejer så at tage udgangspunkt i borgerens ressourcer, det er der, hvor borgeren kun angiver at have milde funktionsevnenedsættelser. Man kan også sige, at for 36-item-versionen, der er der noget med beregningen af scoren, det vil jeg ikke komme ind på her, men som er lidt kompleks, og som faktisk ikke er på et meget kendt grundlag. Og det vil sige, at det kan være lidt utydeligt, hvad beregningen den er kommet frem på baggrund af. Så der er ikke en til en overensstemmelse med de krydser, der er sat i skemaet, og så det tal, man får ud til sidst. Så er den ikke altid følsom nok til at vurdere, om der er sket en forandring. Det vil sige, hvis borgeren for eksempel føler, at det går meget bedre med min funktionsevne, der er mange flere ting, jeg kan, og mit hverdagsliv lykkes bedre, at jeg får lavet de aktiviteter i mit hverdagsliv, jeg ønsker mig meget mere end før, så er det ikke altid, man lige sådan kan se den forskel i Vodas 2.0. Og det kunne jo være, fordi at det for eksempel var nogle af de områder, der ligger uden for redskabets spørgsmål, som borgeren har oplevet fremgang på. Så er der noget med den kulturelle tilpasning. Man kan kritisere Vodas 2.0 for, at man ser folk på en bestemt måde, når man spørger ind på den måde, man gør. Og så er den faktisk ikke så anvendt i klinisk praksis endnu. Men heldigvis så stormer brugen frem, og det vil sige, at den er med al sandsynlighed det redskab, som fremover vil blive anvendt bredt i både Aarhus Kommune og andre kommuner, men også på regionalt niveau og i mange andre praksisformer. Så til sidst så kunne vi være så heldige, at Vodas 2.0 for eksempel bliver anvendt både på borgerens bosted og måske i en beskyttet arbejdsfunktion, og måske endda også på sygehuset, når man kommer til undersøgelser. Til trods for de begrænsninger, der er med Vodas 2.0, så er det stadig det mest anvendelige redskab til ligesom at få borgerens funktionsevne og hele livssituation i centrum for et behandlingsforløb, eller et almindeligt rehabiliteringsforløb, eller et hverdagsforløb, hvor man gerne vil gøre noget for at optimere borgerens funktionsevne og livskvalitet. Og det er uanset hvilke faggrupper, der ligesom beskæftiger sig med det, så vil funktionsevne altid være et godt udgangspunkt. Og det næste, jeg vil gøre, det er at forklare, hvad er egentlig det der funktionsevne, for det har jeg faktisk lovet jer. Så nu vil jeg forklare dig, hvad funktionsevne er, og derfor har jeg taget den her lille model frem. Og hvis du ikke bryder dig om modellen, så kan du stoppe videoen nu, for du har fået forklaret, hvad Vodas 2.0 er. Men hvis du har lyst til at vide lidt mere, så lyt med her. Den her model, det er det, nogen kalder ICF-modellen. Den hedder i virkeligheden den internationale klassifikation af helbred, funktionsevne og funktionsevnenedsættelse. Og den er lavet af WHO, som jo altså også har lavet Vodas 2.0. Vodas 2.0, den er lidt baseret på ordene, der indgår i denne her. Det er lidt sjovt, at den hedder en international klassifikation af blandt andet funktionsevne, fordi der står ikke funktionsevne nogen steder i den her model. Så nu vil jeg lige forklare, hvor det er i modellen,
selvom det ikke står der. Der er nogen, når de skal se på, om funktionsevne optræder her, så tror de, det er herovre til venstre, fordi der står kroppens funktioner og anatomi, og er det ikke funktionsevne? Det er det faktisk ikke. Det er jo funktion. Hvorimod funktionsevne, det er faktisk noget, der ligger i en helhed af de 3 midterste dele. Når man kigger på en helbredstilstand, det kunne for eksempel være en demens og en fremadskridende demens, så kan man jo kigge på borgerens funktioner og anatomi. Det kunne for eksempel være borgerens kognitive funktion. Det kunne også være noget fysisk. Det kunne også være, at man kunne kigge på borgerens aktiviteter, for eksempel den daglige personlige hygiejne, eller det kunne være borgerens mulighed for at deltage i ting, sådan for eksempel at komme hen på lokalcentret og spise, eller være sammen med andre mennesker til kor, eller hvad ved jeg. Når man tænker på alle de her 3 dele, så er de så påvirket både af helbredstilstand eller sygdom, og de påvirker også helbredstilstand eller sygdom. Det vil altså sige, at man har den idé, at hvis det går bedre med ens aktiviteter og deltagelse i hverdagslivet, så kan det også bedre den grundlæggende sygdomstilstand i nogle tilfælde. Og omgivelsesfaktorer påvirker også alle de her ting. Det er omgivelsesfaktorer er altså både de fysiske rammer, det kan være det hjem, man bor i, men det kan også være det sted, man udfører sine aktiviteter i det hele taget. Og i tillæg til det, så kan det være ens personlige faktorer. Sådan noget som, om man har mange ressourcer til at klare sig og mestre, om man har et godt humør og andre ting. Alle de ting her, de påvirker altså ens funktionsevne. Og funktionsevne, bare lige for at slå det helt fast, det er det, der er i midten her. På engelsk, det hedder det functioning. Jeg kan ikke altid så godt lide ordet funktionsevne, fordi det lyder som om, det er noget, borgeren evner. Og det er det faktisk ikke. Man kunne bedre sige, det er, hvordan borgeren fungerer i sit hverdagsliv. Og med kroppens funktioner, det er nemt at forholde sig til. Det er kropsfunktioner og anatomi. Altså det er sådan noget med din kognitive funktion, din fysiske funktion, for eksempel din evne til at bøje og strække dine ben, eller gøre andre ting med kroppen. Og din funktionsevne, det handler altså mere om, hvordan du kan omsætte det til at indgå i aktiviteter, eller hvordan du er understøttet til at gøre det. Jeg kunne måske bedre lide et ord som, hvordan borgeren fungerer i hverdagslivet. Men hvorom alting er, så kan jeg godt lide, at vi bruger den terminologi, WHO har hjulpet os med. Og de siger, at det her det er funktionsevne. Og så når der er noget, der ikke dur, for eksempel hvis man på baggrund af sin helbredstilstand eller sine omgivelser er hæmmet i at udføre de aktiviteter, man gerne vil, så er der udfordringer med ens funktionsevne, og så kaldes det funktionsevne nedsættelse. På engelsk så hedder funktionsevne nedsættelse disability. Funktionsevne hedder functioning. Funktion på engelsk hedder function. Og når man har nedsat funktion, så hedder det impairment. Så fik vi lige ordene på plads. Tusind tak, fordi du lyttede med på min lille introduktion til Buddhas 2.0. Jeg har lyst til at fortælle meget mere, så du må gerne kontakte mig, hvis du er blevet nysgerrig.